Hvis du er arbejdsgiver, så skal du lytte med her, fordi det bliver sandsynligvis allerede per den 1. juli 2024 et lovkrav, at du som arbejdsgiver skal registrere den daglige arbejdstid for hver enkelt af dine medarbejdere. Lovforslaget er fremsat på baggrund af en dom fra EU-domstolen, og formålet med lovgivningen er at sikre, at reglerne om hviletid og maksimal ugentlig arbejdstid overholdes. Det bliver et krav, at man som arbejdsgiver indfører et objektivt, pålideligt og tilgængeligt system, der gør det muligt at måle længden af hver enkelt medarbejders daglige arbejdstid. Hos Advodan Sønderjylland kan vi hjælpe dig med at sikre, at du lever op til de nye regler. Vi kan hjælpe dig med at udarbejde eller opdatere dine ansættelseskontrakter, dine arbejdspolitikker eller dine GDPR-dokumenter. Hvis du har nogle spørgsmål, så tag fat i mig.